Jensen, han kører rundt. Et alternativ, så er det rundt. Michael Persson lige i hælene. Men der er Bøje Petersen ude rundt. I Solente, Svendsen ud af Jensen, Michael Persson. Og så er det angreb på Johnny Hansen af en komandbil. Så er det der. Michael Svendsen, han går forbi. Johnny Hansen, fræk overhælling af en lille under på en stor Volvo. Flot overhælling af Michael. Det vil Johnny ikke hænge på sig. Problemet får en om sig. En i alternativ med Johnny. Men han kommer ud som træer. Utrolig flot af Michael. Indenom. Og så modigt som slår Volvo. Den kan altså godt slå op på sådan en lille under. Bøje Petersen. Han stiger fremad. Så laver Michael en lille fejl, der kommer langt ud, og så får vi den Michael på buk. Tryk op bagved ham. Og ingen af dem kører alternativt mål. Men der er de tre bagstrækker ude i front. Der er virkelig givet en gas. Og dejligt at se. Ja, det kan se meget, der fører på svenske Michael Persson og Johnny Hansen. Og så er det Michael Buk. Det er nok i stedet for at se rundt. Så er det ikke en første oplæg i hvert fald. Og snart vi ser Michael Buk i alternativ. Vi vil se Michael Svendsen skal ind, så tror jeg, at vi får Michael Buk med. Michael Buk, han går i alternativ, og så er han i hvert fald